service er den sundeste frugt af alle. Tyske forskere har bevist, at det er smækfyldt med vitaminerne C, E, K, B1, B2 og B6, der blandt andet forbedrer immunforsvar, stofskifte og lungefunktion. Og danskere i alle aldre, ja, de er vilde med naturens vitaminpille, især når den kommer lige fra haven. Hvorhen, Emil? 9-årig Julie Kjærsgaard, kammeraten Emil, er på æblerov i haven. Nu kaster jeg ind på dig. Nej. Sammen med Julies mor skal der i dag laves æblemost. Eller der er ikke så mange gode, men der er rigtig mange. Jeg tror, den kommer til at smage rigtig godt. Ja, den runde frugt er populær. De smager godt, og de er sunde. Og her må man sige, at æblet ej, den er snart fyldt. Ikke falder langt fra stammen. Æbler betyder rigtig meget, fordi det er en super sund frugt. Så er det det, som børnene rigtig godt kan lide. Det er dejligt nemt at få dem til at spise, og det er nemt at have med på madpakke. Så det er faktisk noget af det, vi prioriterer altid at have derhjemme. I gennemsnit spiser vi danskere ca. 15 kilo æbler om året. Interessen mærker man også i den økologiske have i Odder. Så kommer der meget saft allerede. Her kan man få friskpresset sine æbler på gammeldags maner. De mange, der kommer og presser æbler i år i forhold til sidste år. Og det skyldes formentlig, at det blæser så meget, at alle æblerne blæser jo ned fra træerne. Så får de nogle stød og nogle bump, og så er de jo ikke til at gemme. Julie, kan du holde en pause? En smule knasgårder i æblepresseriet. Hvad er det, Julies tur til at altså? Så kan du få lov at lægge nogen op. Ja. Yeah. Emil, ikke nu. Det er godt også med mig, Julie. Nu kan du smage, hvordan det er. Men samarbejdet om det sunde kommer på benene igen. Den kommer over til dig, og så når den kommer over til mig. Og så er der serveret. Det smager rigtig godt. Ikke det hjemmelavede æblemost. Jeg synes, det er lidt surt. Det smager rigtig godt, når det sådan er helt frisk lavet. Og når vi så står ude i solen, så er det også endnu bedre. Og på vores hjemmeside har vi bedt æbleentusiasterne Rit Bjerregaard og Claus Meyer om at komme med deres bud på, hvordan de sunde æbler bruges bedst netop nu. Læs opskrifterne og giv deres bud på en opskrift på nyhederne tv2.dk.